Hej, jeg vil lige hurtigt vise i den her video, hvordan du kan bruge Google Hangout On Air til at lave din præsentationsvideo. Du trykker på Google Chrome, og hvis du er logget ind med dit Unilogin, som du kan se her i hjørnet, kan du sådan set bare trykke på firkanterne her, og kører du ned i mere, kan du komme direkte til Hangouts. Jeg trykker. Der er selvfølgelig også andre måder at komme til Hangouts på. Det kan være, at du kan gå ind på en holdside og trykke på Start Hangout og nære. Du kan... Lige nu er der også en knap med webinars, og der er mange måder. Gå op i de tre streger, og her vil du så finde Hangout og nære. Tryk på den, og du kommer ind på Hangout og nære. Opret et nyt. Tryk. Så kalder jeg den så præsentations. Præsentations. Test. Her kan du vælge, hvem der skal have adgang til at se din video, mens den kører live og bagefter. Det vil sige, at hernede kan du faktisk allerede her begrænse den til, at det kun er folk, der har et VUC Fyn Unilogin, der kan se din video. Men alt det her kan du selvfølgelig ændre på YouTube efterfølgende i indstillingerne af videoen. Del. Så rører du ind i Google+. Og det er fra Google+, som er Googles Facebook-lignende side, at man skal så køre sit hangout og nær. Men det ligger så her, og jeg trykker bare på start. Jeg skal lave det til mig selv, så jeg vil ikke invitere gæster. Du kan bruge det til alt muligt andet end det her. Du kan også lave det til din klasse og have sessioner, som du optager, mens I har en hangout kørende. Men her er der jo ikke nogen. Så er jeg sådan set klar. Jeg kan tjekke på indstillinger, at mikrofonen er sat til, og kameraet er sat til. Hvis jeg har en ekstern mikrofon eller et headset, så kan jeg jo vælge at sætte den til. Det er op til en selv. Når den har buffet, og den står klar til start udsendelse, trykker du bare på den grønne. Så går du live på YouTube, når lige snart den er klar. Nu er jeg faktisk live på YouTube med mit Hangout On Air, som i det her tilfælde er en præsentationsvideo. Så derfor, hej, mit navn er Mads, og velkommen til mediefag, eller hvilket andet fag jeg nu vil have. Og ja, tak for det. Følg med på YouTube. Ha' det sjovt. Det er rigtig sjovt med fjernundervisning. Vi ses. Når du så trykker på stop udsendelse, så er dit Hangout On Air sådan set klar. Det er lavet, det ligger på YouTube, og du får et link, som du bare direkte kan gå ind og bruge og lægge ind i dit materiale. Du kan se linken hernede i test, eller i link. Her ligger den på din YouTube-konto, og hvis jeg så vil se min video, kan jeg jo bare efterfølgende gå ind på min YouTube-konto eller på YouTube. Tryk på min kanal. Videoadministration. Og så ligger min video her i toppen, da det er den seneste, jeg har lavet. Jeg har jo så valgt, at den skulle være skjult, derfor ligger den skjult. Du kan altid redigere den og gå ind og se den efterfølgende. Nu er jeg faktisk live på YouTube med min Hangout On Air, som i det her tilfælde er en præsentationsvideo, så derfor... Hangout On Air, da det er en live videobegivenhed, vil den altid have lidt hakkende... hvad skal man sige? Det er ligesom, at lyden er lidt for skudt. Det er så noget, man kan vælge, om man vil leve med, eller man hellere vil bruge et kamera. Det gode ved Hangout On Air, som sagt her, er, at den ligger der bare direkte. Du kan bare smække linket ind. Du skal ikke begynde at redigere, eller skulle til at uploade, eller noget som helst. Det er hurtigt, nemt og simpelt. Så god fornøjelse med Hangout On Air.